Jeg tror, hvis jeg får et godt game på navnet på et tidspunkt, så tror jeg, jeg får for mange kills og sådan noget. Så går jeg sådan, så prøver jeg i stedet for at gå AP, så bare gå AD. Hey, din army. Ja. Du er bare fuldstændig glad der nu. Nå, nej, men bare sådan, altså, ja. Så går Trinity Force eller sådan noget, sådan at der stadig er noget ting i det, og så bare... Og så bare... Ja, der er Iceborne Gauntlet stadigvæk, og så, den går jeg tit, og så bare gå noget damage bagved, altså. Et eller andet... Hvad fanden skulle det være? Det ved jeg ikke. Nå, det er jeg ikke langt til fanden. Om de er dobbelt jungle mod starten. Nice. Ja, altså de har to jungle. Det er nice. Altså jeg kan godt lide at spille offensivt, men han spiller mere offensivt end mig, men han spiller, ja. Han er bare dårlig, eller hvad? Ja, han er ikke lige så god, og han, er, han spiller bane. Han er virkelig jo. Så han skulle allerede tilbage her, i, hvor jeg stadigvæk lever lidt, han er lige blevet lidt. Men, ja. For han er lige, ja. Og han får siddet en flash ud af os begge to. Han bliver virkelig fanget. Lidt noget skidt. Så begynder den, så skal jeg nemlig spille defensivt nu. Jeg er ikke så tilfreds med. Okay. Okay, der lavede vi sådan en super god trade og sendte dem hjem. Hvad? Der lavede vi sådan en super god trade og sendte dem hjem. Man spiller aggressivt. Det kan jeg godt lide. Så er jeg ligeglad med, at vi vinder en save.
Jo. Du skal bare se dem alene, hun er bare aktiv. Ja, vi har sgu ikke meget med. Ja. No. Sorry. Wow. Skal jeg fandme vende mig til en AD, hvor man faktisk kan putte E på dem? Hmm. I stedet for selv på det. E er det dit slow ting, ja. Speed-agtige ting. Hvad? Ja, slow ting. Slow? Ja, den der... Den jeg putter, den buff jeg putter på mig selv, så min næste attack de slower og giver ekstra damage.
Ja, helt vildt godt lide den her vane. Åh oh, nej, en vane. Ja, ja, hjem man, til at starte med. Jamen, det ved jeg godt, men der kunne jeg også godt lide, jamen, det er bare på grund af den måde, han spiller på. Altså, ja. Så sagde jeg også, jeg er ligeglad, hvordan han spiller, om han spiller godt eller ej. Jeg vil bare have sjovt ved lane. Så skal vi sætte Trump til den her. Vi boxede dem allerede inden vi spiller. Vi har spillet 12 minutter. Om de også ved jungle meget tid. Det er ikke, hvis det er kort game, så giver det ikke så meget damage på mange af dem. Kun 5.000 mindre end mortalitet. Det er til gengæld skidt. Men ja, det bliver, hvor meget er det, du har givet dem? Jeg giver 14. Ja, okay. På hvor lang tid? No. Ja, okay. Ja. Så bliver det over det dig, der er blevet fanget. Ja. Men er der så med vinen, vi kunne reflekser? Ja, vinen, nå. Ja. Ja, man spiller godt. Altså, eller spiller vin, det gør bare lige, altså, han. Han har bedre mekanik, noget bedre mekanik end hans MMR, men han har sådan i hovedet måske, men det er super, det er sådan en, jeg hellere vil spille med. Det er bare. Hvem er det, han reporter, Joshua? Det ved jeg ikke. Der er ingen, der ved, hvad man snakker til, tror jeg. Jesus, bare. Hvor er det, ikke i bronzen. Han er ikke lige kommet ned. Så står han lige til mig og spiller. Hey! Du virker som en flink fyr. Har du lyst til at være min hjælp til? Jeg tror også hurtigt, at han kommer op igen. Så vil jeg spille lidt. Ja. No. No. Wow, han er hurtig.
søn. Men altså, han havde magt det, jo ikke bedst. Ja, men... Ja, det var det der safe ting der. Ja, det var... Nå, jeg skulle have brugt hende ulti før. Gosh, jeg synes, det var lang cast animation. Ja, det har den også. Hun skal lige have begge arme hen over hovedet og så. Ja. Så sker der først noget. Det er sådan noget gentalt, hvis du skal have noget pass eller... Ja, hun skal lige sige sådan en sætning færdig. Det var... My metal wine is a shit. Ja, det er den også. Sådan rigtig dobbelt-F-taktig. Ja, ja. Rigtig er... gode mechanics, men bare... Netop, og det kan jeg godt lide. Det er super, super hyggeligt at spille sammen med. Det er bare... Altså, der er en grund til, at hun ligger nede, men... Nej, nej, fordi du spiller meget mere defensivt. Ja, jeg elsker at spille aggressivt. Ja. Du forestiller, at hun spiller lige så aggressivt som mig. Det er bare... Altså... Det virkede til, at I havde vundet lægen. Jamen, det har vi også. Du stod bare og pælte dem ned. Ja, og vi har også vundet. Men hun bliver altså godt nok fanget nogle gange. Ja, det var godt pladet, det Dialactart. Wow, der er meget flame. Kom der lige, Lise. Du var lige travlt med at grine. Hvor mange kills har vi egentlig? Wow, Dialactart. Hvor mange kills har vi? Jeg ved ikke. Ved det ikke! Det er bare sådan hver gang, når nogen siger, jeg ved det ikke, men bare... Det er bare det eneste, jeg kan forestille mig. Okay, den lille blanke der, hun misser også alt jo. Ja, hun er da super bare. Han er altså også godt nok kære, ham der, ikke? Ja. Det er bare... Nå! Hvad er det sgu? Nu er de der to jagtet rimelig lang tid. Skal vi ikke bare tørne? No manner. Ham og Celtic, de kunne begynde at spille sammen. Nej. Celtic spiller heller ikke aggressiv. Det er bare mig, der tvinger ham til det. Jamen, jeg tror også ham, at han kommer til. Ja. Men det er jeg ikke sikker på. Ja. Han stoler på mig, og det er derfor, han sådan følger med. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Bare fordi du kan miste Celtics inden om noget. Ja, også det. Nå, men da. Jeg tror, at det er for rimelig meget. En free, da? Det ved jeg ikke. Det må det næsten være, siden der er en, der tager spåden. Eller, ja, der er der. Nogen lige der. Det er
Okay. Måske skal jeg ikke plads bag i tårn for den takken. Nej, du skal også have deres, jo. Ja, det har jeg også. Nå, okay. Ja, det er der ikke med. Ja, den giver. Men det var, hvis den der Jinx ulti ikke havde ramt mig, så havde jeg også overlevet. Og måske en, der dræbt Morgana. Ja, Morgana, ja. Og så er den også langt bagved. Det er virkelig det der. Ja, men jeg er så også 5-2-11. Ja. Det er okay, sport går. Ja, det var lidt meget bare død 7 gange. Jeg er død 2 gange. Fuck det der med at ofre sig for. Hold it so many defense items I have. Karsix og Yasuo, de får bare report efter igen. Og vane for en ånder. De er ligeglade, om vi vinder eller taler. Shut the fuck you, man. Ja. Det er hyggeligt, når man glæder sig om plads mod A-ding, ikke? Ja. Det er bare det helt sjovt. Thank you.
Han går godt nok hardcore, ham der, ikke? Yep. Det kan jeg også. Kan jeg se. No! En one-on-one mod LeBlanc, siger du? Med NP. Det er bare lige meget. Fuck, det er ikke ingen mening. Somebody stop that Nami. Det er penge, hvor vi bare ender på hjemme og køber et eller andet shit. Ja, jeg spørger godt det før. Bare køber en GA. Hvad er det? Nej, jeg køber en Bane til i stedet for.
Fik de børn? Nej, hun fik vi. Nå, så der er to mennesker, der er tilbage, eller hvad? Ja. Jeg løber mod deres Jinx. Jinx løber bare væk med det. Jinx løber bare væk med det samme. Jeg bruger alle mine ting på Jinx, så bliver hun low, og så siger en ulti på hende. Oh my god. Wow, wow. Okay, hun blev så... Oh my god, hun blev rimelig low. Ja. Triforce på Bane. Ja, jeg kan ikke huske, hvem der også gjorde det egentlig, altså. Sige, hvis du gør det der Fury Boots der. Næh. Hvorfor ikke? Det kræver sygt meget at få noget ud af dem. De kan godt være gode, hvis man... Jeg synes, de er rigtig gode på Jinx. Jeg synes, de er rigtig gode på Ezreal. Jeg slipper ikke væk fra Jinx, så nemlig, synes jeg. Nå, men Ezreal, han kan bruge den på sin Q. Ja, men du kan... Altså, Jinx, det er også... Hmm. Der er godt nok ikke mange, der bruger dem. I heller ikke brugplay. Nej. Kasse Fire. Hvad? Kasse Fire? Ja, okay. Ja, de, der er de jo perfekte. Ja. Fuldstændig perfekt. Men hvad jeg tænker, det tænker på... Den, når man har dem og sådan en rød buff, så slipper de altså bare ikke væk. Så er det lige meget, hvem fanden de er, hvor det hurtigt de løber, så slipper de ikke væk. Jeg går lige, det er vanen, jeg går først den. Det er sådan. Den flasker mig, at det ikke ligger. Kom, I er gode til at throw, lige så stille. Ja. Altså, det er da en positiv ting, man kan sige. Jamen, det gør jeg spillet, det var længere tid, så det er mere sjovt. 7, eller 54 til 37, what the shit. Det er bare mister throwet lige. Hvad skrev de? Der var en anden, der skrev noob til dig. Du så ikke den pingboard, du lige gik over, eller hvad? Nej, jeg havde drømme med at komme hjem. Nej, du havde drømme med at stå og tage Wrath. Kæft. Du satte det af. Lort i busken. Ja, okay, jeg havde drømme med at komme hjem, så ja. Ja. Min forklaring er, at jeg holdt fast i den. Du. Hvorfor bliver du ikke din frostfinger? Jamen, det gør jeg også. Jeg skal bare lige have penge til et eller andet item. Jeg er ikke ved, hvad der er. Nej, jeg tør, så er du blevet nødt til det andet gold item der. Nå, ja, det kunne jeg godt, men... Den, ja. Også, den har du råd til. What carried us, dude? It's a cheap game. Okay. Der er ej, det der navn, vi klirer der, den er bare lort. Ja. Der var ikke noget, der hedder klir. Nej, det var bare...
Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal have. Stor Martin Kjeldstam kan 6 der. Om jeg skal have en Rabadon, eller hvad det skal være. Eller en Bloodthirster. Det kunne du også. Jeg er jo ikke sådan en rigtig AP alligevel, jo. Så. Altså, så skulle det være et eller andet, der gav det hele. Altså sådan noget... et damage item, der også gav attack speed. Jeg kunne købe en Wizard, faktisk. Ja, men den får du jo aldrig pocket. Jo, han gav den meget. En static stiff? Ligesom fragment der. Nå? Ingenting. Flere? Ja, altså, jeg tog et game på Soraka i dag, ikke? I White Custom, for jeg vil lige se, hvor meget skader han egentlig kunne gøre, når vi gik fuldt ud. Der er en Blade of Ringing, ja. Så... Blade of Ringing, hold din kæft. Nå, så jeg kan sole bære. What? Købte så også en masse Lidsbane. Men ja, jeg kan sole bære. Men jeg blev også low mange gange, men så brugte jeg ult og heal og heal og heal. Ja. I fik ikke bæren, eller hvad? Nej, det fik de. Morgana er bange på dig. Nu bliver jeg med. Det var rigtig bedst. Jinx, det der er en, man jagter. Hvad kalder de mig troll? Det kan jeg ikke spørge. Det kan ikke være hejtet. Du fik en kraftledning. Selvfølgelig. Lyd overrasket. Jeg tror, det er sødt med en, fordi du har sagt med Carry the Horde. Ja. Det er okay. Og han lige blev læst, fordi det er helt cool, så report in Yashio, fuck, Kazakhstan. Oh, yeah. Like, scared, scared.